The Talion oversaw the completion of my training and made good on his promise. As part of the forcing Det er Son of Rome. The island of Britannia. Jeg har flyttet, så jeg har... Legionaries. Dry land and a warm meal awaits us. Marines, prepare for docking. Centurion. Jeg tester min, min linje her. Jeg er flyttet, så jeg er på kamera. Så vi skal lige have det til at løbe rundt. Sorry. Yeah, kick my over the sea. With the young kind of man. Nah. That's one of what. Bakery. Og mens vi lige er ved at passe streamen her, så kan jeg lige fortælle, at der er nogle rigtig fede ting på vej. Det er både giveaways, det er brackets, tournaments, der er rigtig mange ting på vej. Følg med på rollerdergamer.dk. Der kan du læse meget mere om de forskellige ting. Så stay tuned, så er det simpelthen. Thank the gods! Come on. Let's gather what's left of the 14th and take down that chain tower. Down there!
get ow. Got one. Ow, ow. Welcome to the stream, son of Rome. Brother. Okay, Adam. Jeg ved ikke om min lyd, den Man, jeg håber så. Så. Okay. This is
Jeg har savnet det. Så jeg er rigtig glad for din ord. Tak. Men Kjell, har du været inde og tilmeldt dig på Frontrunner Gamings de brackets, der kommer nu? Hvis ikke, så synes jeg lige, du skal gøre det. Det bliver super spændende. Super mange præmier og alt muligt sejt. Så det synes jeg er bestemt. Formation on me! Shields, close up! Steady on! Hold, men! Hold fast! No shield! Right, right, ready! Hold shields! Forward! Forward! Shields, that side! Shoot down! Gonna do. Scum. Hvad er bracket for noget? Cirka. Jamen, bracket den er sådan en lille fun turnering, jeg prøver at lave. Så jeg kan ikke sige så meget. Wipeout. Så det bliver lidt spændende. Jeg er i gang, så der kommer meget mere info her. Meget snart. Det er jo så jeg skal lige på plads. Så meget faktisk endnu, men
Det bliver alt efter, hvad vi synes. Jeg kan ikke sige så meget igen, fordi det er lidt top hemmeligt, vi kan tage. Der er mennesker derude, som har det med at stjæle andre idéer, og så går der 5 minutter, så har vi lavet andre sammen. Så nu venter vi lige med at køre ned, så jeg er klar nu, fordi at, jeg ville være lidt ked af, hvis der gik 5 minutter, så var der andre. Sådan er det. Så jeg vil også få alt det nyeste information, så det skal vi gøre. Tak. Vi sætter pris på det. Vi sætter pris på det. My friend. My friend. Always. Roman, over here! Jeg tror, jeg er blevet i seng i dag. Yeah.
destroyed. Jawohl. We must take out that tower. Take the barricade. Okay. Battle formation. Aye, aye, Captain. To the rooftops, to trees. Robin Hood. Gode gamle Robin Hood. Når de bliver overfaldet i skoven. To the trees. De når det ikke. Det gør med Alex. Jeg har faktisk aktiveret for armen med titanen fra Robin Hood. Ja, vi må lige vælge. Den tager vi lige. Den tager vi lige nu. Jeg har forsvaret det, der står for sig. Det er meget sjovt. Right, take the Scorpio position on our left. What's your call?
skal tage til ham her. Hvad fanden skal jeg det? Jeg lader mig overlægge mig. Ja, det er ikke lidt for. Det er lidt fucked. Og hvad der er mig? Follow me. Hvis come on. Follow me. Your father and people, Marius. It's an honor to serve with his kids. This way. Up the stairs, go! Romans, on the battlements! That's like King Arthur! Tower. Yes, signal when you're ready. Oh, no. The bastards back. Understood. Are you entertained? Man. Meow, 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 meow. Rotating catapult! Yeah, boy.
Hold up, let's get him there. Press there. Følg med, der kommer et fast schema for mine videoer her om ikke ret lang tid, så der kommer noget forskelligt. Så du kan se, hvornår jeg streamer i stedet for det andet her. Men jeg har lige flyttet, så jeg skal lige have styr på det. Så. Men følg med, og tak fordi du følger mig. Tak fordi du kigger med. Du kan også se på YouTube, rockballergaming.dk findes også. Så der er masser af muligheder for at søge lidt information om, hvem jeg er, og hvem rockballergaming er. Stopper her. Tak for lyset, mand. Vi skal lige se det der færdigt. Commander Battalion! Vi ses, Kent. Glemme det. Many good officers and men were lost today. Sådan. Marius. You have proved that you can lead. You have earned the respect of the men. So, take this helmet and put it on. Oh, and yet. Ja, vi ses, Kjell. Fedt at du er. Tak for din fine ord. Jeg er glad for, at du savner mig. Legionaries! Salute your new centurion! Settle down, lads. Now, you know what you can expect from these barbarians. They are a race of rabid bastards who will fight us tooth and nail. But they don't know what they are up against. Rome is civilization. Rome is order! Rome is power! Power to the people! And out here! We are Rome! Ja, det kan man jo sige, men det var ikke sådan, at jeg skulle ende det. For kære Rom. Men jeg fik en illusion. Commander, King Oswald's barbarian army is advancing on York. General Commonus and the 6th Cohort engage the enemy, but their fate is unknown. Secure the remaining boats and get them unloaded, and prepare the men. We march for York! For York! Det bliver næste gang. Vi ses. Vi stopper her. Our march north towards the rebel heartland was brutal. See you later.